Jeg hedder Lauge, og jeg er 11 år. Jeg spiller fodbold på akademiet i Odense Boldklub. Når jeg bliver ældre, vil jeg spille for det danske landshold. Den liga, jeg allerhelst vil spille fodbold i, er den spanske liga, fordi jeg elsker den måde, de spiller fodbold på. Min drøm er at spille for FC Barcelona. Det kræver en stor indsats at spille på det højeste niveau. For at nå mine mål vil jeg være fokuseret og lade benene gøre arbejdet.